Geert! Hans Henrik, kun forhånd. Ja, det er godt. Og op, op på kinden. Det er flot, Mona. Det er flot, Mona. Op på kinden, ja. Godt, op på kinden, Mette. Det er godt. Sådan, Gert. Det var... Det var nice. Det kan vi sgu ikke. En lille smule mere løftsten. Knap så langt, det er ærligt. Lidt blødere. En lille smule mere løft ind, men det er rigtig godt ellers. Det er godt. Lige vent lidt længere, Kirsten. Lige hold lidt kortere. Det er sgu i orden. Jeg kommer tilbage. Lad den ramme, ej, det er flat, ramme jorden. Så er det nemmere. Og du kan godt nå det. Stå der. Sådan. Lige lad ramme jorden. Nej. Stå der. Vente. Sådan. Vente, nej. Sådan. Op til... Op på kinden, nej. Sådan. Ja. Lars, det bløder. Sådan.
Sådan, meget vel, det er godt.